Hej og velkommen til endnu en reparationsguide fra IPFix. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi skifter bagsideglas på sådan en iPhone 11 Pro. I dag viser jeg jer, hvordan vi gør det med vores laser. Vi har tidligere lavet en video, hvor vi viser, hvordan man gør det med varm luft, men nu vil jeg vise jer, hvordan vi gør det in-house. Til den reparation, der skal vi bruge en E8000 lim, skrabeværktøj, selvfølgelig det nye bagglas, så skal vi lige bruge en kniv, så skal vi bruge noget reflekterende tape til at sætte over kameralinserne, så vi ikke beskadiger dem. Så skal vi bruge en pincet, og så skal vi selvfølgelig bruge vores Blue Light Laser Machine. Men lad os komme i gang. Som I kan se, så har den her telefon også smadret kameralinseglasset. Men det viser vi, hvordan vi skifter i en anden video. Nu skal vi først have dem tildækket, og det gør vi med det her reflekterende tape her. Der skal linserne, de skal dækkes fuldstændig, men det skal heller ikke være sådan, at det stikker ud over linserne, hvis man kan sige sådan. Så har vi fået linserne dækket, og vi er klar til at gå over i Forwards Blue Light Laser. Så er vi kommet over til laseren. Det første vi gør, det er at åbne lågen selvfølgelig. Og laseren, den skal justeres for hver model, man putter i, ved at man lægger telefon, skærm eller hvad nu man skal bruge laseren på ind under her. Og så har den her, den bruger man som målestok. Og den skal simpelthen kunne være her imellem, og ellers så løsner man skruen herop og gør sådan, at den her pind lige nøjagtigt kan være imellem. Det er en pind, der bliver leveret sammen med laseren, som sikrer, at man har den rigtige afstand ned til emnet. Men det er korrekt her. Så er det første, vi gør, det er, at vi starter den. Trykker på Unlock, trykker på Carving, vælger producent, så jeg vælger iPhone, vælger backcover, og her i det her tilfælde, så er det en guldfarvet telefon, så derfor så vælger vi multicolor, og der vælger vi iPhone 11 Pro. Dernæst, så starter jeg vores udsugningsenhed herovre, der suger røg og de der lidt kraftige lugte væk fra maskinen. Som I kan se her, så kører laseren og brænder den gamle lak og lim af bagsideglasset. Og når den er færdig med det, så er det langt lettere at fjerne glasset. Den her metode er ikke en nødvendighed. Man kan også bruge varm luft, som vi har vist i en af vores tidligere videoer. Men i dag der viser vi, hvordan man gør med laseren.
Så er laseren færdig med at løsne bagsideglasset. Vi er rykket over i den her lille boks, som vi har, hvor der er udsug på, fordi at når laseren har brændt det her lim hen, så lugter det rigtig, rigtig grimt. Så derfor så anbefaler vi, at man sidder, hvorhen der er frisk luft, og det har vi sug på her. Nu skal vi have alt glasset brækket af, og det kan I se her, hvordan jeg gør. Primært med den her. Lad os komme i gang. Så fik vi taget alt glasset af, og som I nok kunne se i videoen her, så sidder det rigtig stramt her omkring linsen, men altså, det er bare at gå i gang. Det tager lidt tid. Nu skal vi over og have den rengjort, fjernet de gamle limrester. Så skal vi have fjernet de gamle limrester her. Vi har nu fjernet glasset, og nu skal vi skrabe det her lim af. Her er det vigtigt, at man ikke, når man tager kanterne, at man ikke lader den glide ud her, fordi her, der ligger en lille plastikramme under eller mellem metallet og glasset. Så vær forsigtig, når du kører ud mod kanterne. Kør lige hen, og lige stand, sørg for ikke at ramme ned i sådan noget her med kniven derned. Og der er nogle enkelte punkter, hvor man skal være meget forsigtig.
Så har vi fået det gamle glas fjernet, og vi har fået fjernet limresterne. Det, som I lige så i videoen, det var, at jeg tørte den af med acetone. Og det er for at fjerne det aller sidste, der måtte sidde tilbage. Som man kan se, så kan det godt være lidt genstridigt her op omkring kameralinsen. Men vi klarer den. Nu skal vi have lim på. Og vi bruger vores E8000 lim. Og dernæst så monterer vi glasset oven på den. Husk hele vejen rundt langs kanten, og ikke for meget lim på. Nærmest hellere for lidt. Så tager vi vores glas og fører det ned over her. Og så er det vigtigt, at vi er opmærksom på den lille mikrofon, fordi den kan godt have en tendens til ikke at komme op igennem der. Og det skal den altså. Det ser den ud til at gøre. Hvis ikke den gør det, så kan man lige stikke en pincet ned og sørge for at rette den til, inden man presser glasset i bund. Men det her, det er fuldstændig perfekt. Så tager vi vores klemmer. Vi sikrer lige, at den sidder helt rigtigt rundt langs kanten her. Så fik I set, hvordan vi skifter bagsideglas på en iPhone 11 Pro. Og i den her video selvfølgelig med lasermetoden. Vi har en anden video her på YouTube, hvor vi viser, hvordan man gør det med varm luft. Hvis du sidder derude og har mod på at skifte bagsideglas på din telefon, så brug rabatkoden i vores webshop YouTube, og så får du 10% på alt bagsideglas og lim dertil. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne bruge videoen. Husk at like and subscribe. Hej.